Tak skal du have, Emil. Jeg har et spørgsmål til Jan Færre fra Konservativ Folkeparti. Nu har jeg arbejdet flere måneder på spørgsmål, der handler om botilbud, hvor jeg har været tilbage i din kampagnevideo, Jan Færre fra 2021, hvor du gik til valg på og ville undersøge, om man kunne få flere botilbud i Solrød Kommune. Jeg deler din holdning om flere botilbud, fordi nu vil jeg lige starte med det første eksempel. Det er jo sådan, at Solrød Kommune har haft 3 botilbud. Det første er Spar 7, Jern 9 og så Socialpsykiatrien. Men alle de 3, de er i dag lukket ned.